Så det bliver din, jeg filmer med. Ja. Det var også en sprøde. Åh. Ah, så står du i vejen. Så kører jeg lige når filmer dig i skulderen, der vender mig om. Sorry. Smidigt. Jeg kan godt se din uden skjold, Jens. Der er gule dæk på.
god power slide. Ha ha ha.